Ja. Det er Og helt. Ja, fint. Rolig nu. Skal nok være stille. Surprise. Hej. Hej. Det er godt at se jer. Hej. Godt at se dig. På lige måde. Ja. Vil du med ind og have en kop te, Susan? Nej, jeg kan simpelthen ikke få mere ned oven på alt det mad. Det var fantastisk. Ja, det var først dig med. Det var rigtig hyggeligt at se dig. Det må vi gøre noget mere ud og spise, ikke? Det er godt. Lige måde, ikke? Det er Vi godt. ses, Frank. Hej. Hej, hej. Ja, skat, du skal lige blive der. Skat, du skal blive der. Hvad er det? Det er fordi, jeg har en lille overraskelse til dig. Var det det? Ja, du skal have bind for øjnene. Sådan en rigtig fin silketørklæde. Sådan. Så er du en rigtig fin dame. Kan du se noget? Nej. Godt. Følg du bare med. Er du med, Nussen? Ja. Ja, godt. Så stiller du dig bare her. Må jeg kigge? Nej. Jeg henter lige en lille ting. Frank? Frank? Surprise! Mia, nej, Mia. Ja. Mia, få et glas vin. Kom med et glas vin. Mia. Hold ned, skat. Mia. Og det er ikke sjovt. Hvorfor er det ikke sjovt? Det er ikke sjovt, fordi hun bliver meget, meget ked af det.